Når her udsendt jeres spørgeskema, og så logger ind på Players First, så kommer I ind til den her startskærm. Og der har vi ude til venstre her har vi en menu, hvor hvis man klikker på medlemmer, så kan man se resultatet på medlemsundersøgelsen. Klikker på udmeldte, så kan man se, og det er ikke noget vi har iværksat endnu, men en undersøgelse, hvor man for eksempel kan sende et spørgeskema til udmeldte fra klubben og få svar på, hvorfor de egentlig melder sig ud. Det er noget, vi håber på, vi kan få gang i på et senere tidspunkt. Så kan man også se kommentarer, hvor der er kommentarer fra spørgeundersøgelsen. Og så kan man samtidig også downloade, hvor man, hvis man trykker her, kan downloade for eksempel brugervejledning og forskellige andre ting. Og man kan også lave nogle dataeksport på selve undersøgelsen. Men hvis vi klikker på medlemmer her, så kommer vi ind på en masse tal, som er som udgangspunkt svar på undersøgelsen. Her er vi inde på den centrale bevæg dig for livet, Players First, og den tæller sig alle klubberne, der har sendt spørgeskema ud i år, i 2020. Og indtil videre har vi fået 1686 svar ind, og vi har sendt lige omkring 4.000 invitationer ud, og det vil sige, at vi har en svarprocent på omkring 42. Der er en lille forskel mellem tallene her, fordi her står 1693 svar, og det er så dem, der har startet på at besvare dem, og det, der står oppe i toppen her, det er dem, der har afsluttet besvarelsen. Så der er en lille forskel på 7 besvarelser, må der være. Hvis man kigger på tallene heroppe, så kan man se, at vi har en ambassadørscore her, som er det, man også kalder en Net Promoter Score, som er en indikation for, hvor tilfredse medlemmerne er med at være i klubben. Det kommer i en video for sig. Men hvis man kigger herover på vurdering af serviceområderne, så kan man se, at der er alle de forskellige emner, som der er blevet stillet spørgsmål i. Der er klubliv, øvrige faciliteter, sikkerhed, planlagte ro og træningstilbud, ture, stævner, ledelsesinformation osv. Den, der er markeret orange, det er det data, man ser herover i baggrundsvariable. Så hvis jeg for eksempel kigger på klubliv her, og kan se, at den er markeret orange, så kan jeg se, hvad medlemmerne i klubben har svaret inden for klubliv. Og der kan jeg for eksempel se, at mændene har en generel svar tilfredshedsgrad på 80. Når man får spørgeskemaet, så som I sikkert kan huske, så fra den anden video, så svarer man på en skala fra 1 til 10. For at gøre det en lille smule nemmere, i stedet for at der skulle stå 8,1 eller 7,7, så har de ganget det op med 10, det vil sige, at der står 80, det vil sige, det er 8 ud af 10. Og her er det 7,7 ud af 10, så det er eller 80 ud af 100. Men der kan jeg så se her, der kan jeg se, at mændene generelt er 80, er 8 ud af 10 tilfredse med klublivet i klubben. Og jeg kan se, at kvinderne er en lille smule mere utilfredse. Jeg kan også se hernede på alder, hvem der er tilfredse, hvem der ikke er tilfredse. Jeg kan se på, hvem der er i forhold til anciennitet. Om det er folk, der kun har været med i første sæson, eller om det er folk i anden sæson, eller folk i tredje sæson, der er mest tilfredse med klublivet. Jeg kan også se, om de er aktive roere, om de eventuelt er passive medlemmer, eller om de er frivillige, om de træner i klubben. Og så kan jeg også se en vurdering på, om de har svaret ja til, at de er medlem næste sæson. Og der kan man se her for eksempel, dem der siger ja til, at de er med i næste sæson, tydeligvis også er ret tilfredse med klublivet. Hvor dem der er med eller ikke er medlem, eller måske er medlem, eller slet ikke være medlem næste sæson, er mindre tilfredse med klublivet. Og det kunne jo tyde på, at det er der, man skal sætte ind, hvis man gerne vil fastholde folk. Hvis jeg så klikker her, så klikker jeg for eksempel på mand her, så den lyser op. Så sorterer jeg en gang mere. Det vil sige, nu sorterer jeg både på dem, der har svaret klubliv, hvad de har svaret, og dem, der så er mænd. Og hvis jeg så ser herover, så kan jeg faktisk se, så opdaterer den alle de andre felter her. Og så kan jeg se, det er så dem, der er mænd, der har været med i en sæson, de siger 78. Og dem, der er mænd og har været med i 2 sæsoner, siger 76. Og det kan jeg faktisk sortere på det. Hvis jeg så samtidig klikker på 0-18 år, så har jeg et parameter mere, jeg kan sortere på. Og så klikker jeg den først på klubliv, så på mænd, og så på 18 til
fra 0 til 18 år. Og så kan jeg så se på her, bum, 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 hvad siger de forskellige. Når så nogle af felterne her, de begynder at blive grå, det betyder, at der ikke er nok, der har svaret på det. Det betyder, at der er altså under 5, der har svaret på det. Og det er jo måske meget tydeligt. Der er måske ikke så mange under 18 år, der er både frivillige og trænere, så det giver måske meget god mening. Man kan altid se heroppe, når man sorterer, så kan man altid se, mange, der har svaret på de enkelte parametre. Det vil sige, nu er der 39, der har svaret lige noget på det her. Hvis jeg så klikker på 0 til 18 år igen, så forsvinder den, og så kan jeg se, så er der faktisk 900, der har svaret på, at de både har svaret på klubliv og er mand. Så er der 972. Jeg kan så også gøre det på 16 eller 36 til 50-årige. Se, så er der 173, der har svaret, og så kan jeg se, hvad de svarer. Der kan man for eksempel se, at det er tydeligt, at de i tredje sæson, at dem, der er i tredje sæson her, faktisk ikke er særlig tilfredse med klublivet generelt i klubberne i DKF. Det er også værd at tage med. Hernede er der nogle flere parametre, som jeg tænker, det er noget, vi går igennem, når vi tager et møde om det. Men det her er de mest oplagte tal, man kan klikke og klikke rundt i inde i skemaet.